oversættelse af Grundtvig til arabisk, Anders Holms bog, en introduktion, Grundtvig en introduktion, kapitlet om Grundtvig som folkeoplyser. Jeg vil starte et sted, der har behaget min datter. Jeg fortalte hende om den her gamle hvidskægget mand, og sagde, at nu skal du høre, han har en tanke, du måske godt vil kunne lide. Hun går på et gymnasium i Mellemøsten, hvor der er relativ modernitet og respekt. Det er ikke helt den mørke skole, men alligevel blev hun meget bevæget, da hun hørte mig læse det her. Det er nemlig den store ulykke både ved den tvungne kirkegang og ved den tvungne skolegang, at man langt fra at have noget gavn har meget skade af den, enten man så lærer noget af eller ikke, for det går med kundskab og lærdom, ligesom det går med mad og drikke. Man vil nøde i folk. Det kommer lidt i vrangstruppen, eller det vamler dog for dem, så de kaster det op så snart som muligt. Og skolemestrene siger, at børnene ingenting lærer hos dem. De siger det jo altid, det er børnenes egen skyld, for det er dovne eller skødesløse og har ingen lyst til at lære noget. Men når så alligevel de fleste skolemestre vil have børnene trukket ved hårene eller drevet med kroppen i skolen, og vil have forældrene sat i bøder, når det ikke sker, der viser det, at de bryder dem kun lidt om, enten børnene lærer noget i skolen eller ikke, når bare de kommer der. Da jeg læste det her for min datter om formålet med skolen, og at det skal være for livet og for de ting, man har brug for og lyst til, lysten driver værket. Det er et gammelt, og det er et sandt ord. Og blev hun helt betaget og synes, ja, hun kom til at elske den her gamle mand, og jeg viste hende så billedet af Grundtvig, og jeg sagde, bliver du ikke lidt for skrækket over det her udseende med den her hvide skæg og sådan lidt seriøse, men også søde blik? Så siger hun, nej, han er da cute. Så hun kom til at holde af ham, og kom til at holde af, at han forsvarede friheden i lærdom, og at den skal være nyttig og dreven af lyst, dreven af det, man har brug for. Så jeg startede ved det her, selvom det er midt ind i kapitlet og et uddrag af Grundtvigs tale ved Marielyst den 7. december 1857, for at ligesom bringe inspiration ind i billedet omkring, hvad det virkelig er, Grundtvig kan rykke ved. Altså bare de her få sætninger kan gøre virkelig store underværker i for eksempel i den arabiske verden. Jo flere, der vil begynde at læse og forstå de her tanker og hvordan de har haft en effekt i Norden, jo flere, tror jeg, vil også begynde at tænke, om ikke hele skolesystemet skal lægges om. Og det er ikke sikkert, de vil lægge det om efter skandinavisk model, men bare at de har fået inspirationen kan gøre, at de kigger tilbage på nogle af de andre modeller, de selv har. Måske nogle historiske personligheder, der har talt om frihed i lærdom, og at den skal ske af fri vilje og i glæde. Det kan være, at muslimerne finder det i nogle tekster fra islams første tid, profet Mohammeds udsagn om lærdom, arabernes vise ord om, at man skal søge viden, selvom de er i Kina. Hvad end det er, man finder i sin egen kultur og i sin egen historie og i sine egne kilder, så kan inspirationen sætte en på sporet af at forny forståelsen af, hvad skole går ud på, og hvorfor folk skal lære noget, og hvad det er vigtigt at lære. Nu er det sagt, så går jeg lidt tilbage og begynder at følge lidt Grundtvig i forhold til ideen om skolen for livet, og ideen om højskolerne. En skole, der er for mennesker, der har brug for og bevæge sig ud over, hvad de får at vide. Og Grundtvig talte om, at der var tre typer skoler. Der var kirkeskoler for præster, og så var der de lærte skoler, altså universiteter for folk med meget hjerneforstand og evne til at sluge en masse tekst og information. Og så var der borgerskole, og det var den, han synes manglede. Der var ikke rigtig nogen ordentlige skoler, der kunne danne borgeren. Der var lige begyndt at komme det, der hedder folkeskoler med almueloven, hvor mennesker begyndte at ligesom modtage undervisning forskellige steder i landet. Men
der var ikke rigtig et fokus på at danne mennesket i forhold til, hvad det har brug for at blive dannet til. Pædagogik var på det tidspunkt også et stort fremstormende emne. Der var kommet forskellige typer inspiration og havde fået meget fokus. John Locke, Jean-Jacques Rousseau, Heinrich Pestalozzi og en del andre. De var ligesom blevet fortaler for netop nogle tanker om skolen og pædagogikens betydning for at skabe det her stærke og gode menneske. I Danmark lavede man så en lov, der gav børn skolegang. I 1814 blev der skolepligt for alle børn i landet. Og der var Danmark et foregangsland, fordi i mange andre nabolande fulgte man så senere efter. Man begyndte at fokusere på, at alle skulle kunne skrive og regne og læse, at der skulle være gymnastik og bevægelse, og der skulle være viden om Danmarks geografi og historie. Og Grundtvig mente også, at der skulle være fokus på det danske sprog og den danske kultur, og det var den danske stat også helt med på. De idéer var så ikke Grundtvigs alene, men han kunne se, at der manglede en skole for den voksne befolkning, der nu skal til at have en stemme, der var selvstændig, og deltage i de kommende demokratiske processer, og deltage i samfundslivet på lige fod med de dannede. Og det ønskede han skulle ligesom fokusere på ungdommen og den del af befolkningen, som havde manglet den. Og han var ikke for at give en opskrift på skolen og hvad den skulle undervise i. Det kunne variere efter tid og sted og krav, men det vigtigste var oplysning om livet, skriver Grundtvig. Og så kan man stille sig til det levende liv og ligesom få oplysning om, hvad det vil sige at være i live. Og han siger her, hvad nu indretning af den danske højskole angår, der kan jeg egentlig ikke slet ikke indlade mig derpå. Da det går med alt levende menneskeligt som med os, der må fødes først, før man ved, hvilken hue, der vil passe til vort hoved. Der mærker man hans underfundighed i teksten Skolen for livet. Og fra 1838, hvor han siger, at jamen, man kan jo ikke lave en standardmodel for skole, fordi det går med mennesker, som det går med hoveder. Man skal lige fødes først for at finde ud af, hvad der passer til den. Og det samme med skolen. Man skal lige vide, hvilken tid de nye generationer kommer til at være i, og hvad der vil være behov for. Og så skal skolen skifte fokus efter det. Prøv lige bare at se, hvor langt fremme den her tanke er i forhold til bare, hvordan vi indretter vores skoler i dag, og vi ser dem som nogle stærke og gode og fremskridende skoler. De er så stagnerende. Og det er det samme igen og igen. Forandringerne er få, og overfladiskheden fylder ret meget i dem, selvom vi tænker, at de faktisk er dybere end så mange andre steder. Jeg tror, det er pengene, der opretholder Skandinaviens skolesystemer, og ikke kvaliteten. Det er så min egen mening og min egen kritik. Og jeg ved, der er forskere i pædagogik derude, der er på en eller anden måde enige, og synes, at skolen lider af overfladiskhed og af mangel på fokus på det levede liv og på menneskers dannelse i det, og hvad det har betydning for dem. Og så kan man sige, at ånden er fuldstændig fraværende. Filosofien er fuldstændig fraværende. At danne mennesket til at ligesom tænke tanker er også på en måde fraværende. Det er meget produktionskundskaber, det er meget overfladisk berøring med natur og med håndværk, uden at sætte det i anvendelse i forhold til ens levet liv. Der er rigtig, rigtig meget, man kan snakke om i forbindelse med den moderne skole, men det vil føre os for langt fra teksten. Der var en tid, hvor i den grundtvigske tid, der i 1848-51, at Danmark også havde nogle problemer med tyskerne, der var nederlag, der var 1860-nederlaget. Der var nogle udfordringer i samfundet, der gjorde, at han også så betydning af, at man fokuserede på dansk historie, mytologi og på kristen lærdom som en måde at ligesom imødegå tabene på og styrke folkeånden og styrke folkeligheden, det vil sige folkets evne til at føle sig som et folk og identificere sig med hinanden og ligesom kunne stå sammen og føle et åndsfællesskab. Og
der ser Grundtvig, at ånden er vigtig. Det taler han så om her, og den kommer ud gennem talen og samtalen, og at det er gennem samtalen, at vi bringer ånd videre til hinanden, og det hænger godt sammen med hans idé om det levende ord og den vekselvirkning, der skal ske, som han taler om i undervisningsidealet. Så har man kritiseret ham for at holde lange monologer og lange taler, uden at rigtig være i dialog med nogen, men han var også præget af sin tid, og præget af, at han var den der ånd, der skulle levere alt det her videre, så andre kunne ligesom forme det. Så på den måde var han jo ikke pædagog. Han var ikke den person, der ligesom kunne vise vejen med praktiske eksempler. Det var der nogle andre, der gjorde og tog op. Men han var den, der havde ligesom ideen til, at det skulle ske på den her måde. Han kunne godt lide idealet og fulgte det, og det står helt klart til hans fordel. Han var også imod eksamenerne i skolen og mente, at højskolerne skulle ikke fokusere på andet end, at han skulle ikke fokusere på eksamener og at prøve mennesker i lærdom, men i at oplysning, dannelse, undervisning skulle sætte sig vejspor i mennesket. Og der kom sangen og salmen også til at spille en rolle, fordi man er fælles om det, og man kan sige, som Anders Holm også flere gange fortæller mig, jamen, hvad vil højskolerne være uden salmesangen? Hvis nu man forestiller sig, at man tog sangbøgerne væk fra højskolerne, så vil den miste en stor del af sin ånd, fordi den bygger nemlig på det her levende ord og det, den der fælles stemme, fælles tone, der kommer frem i sangen. Og så hører man et foredrag, eller drøfter, eller debatterer, eller er sammen om et eller flere temaer, mens man går der. En af de første højskoler, der blev etableret, var i 1844 i landsbyen Røding, og der kom mange mennesker til. Jeg har været der og holdt grundlovstale. Det takker jeg meget stort for, har været meget glad for det. Folk var dog imod, at jeg kom der, men en del af dem, og det hørte jeg så, da jeg ankom, at det var ikke alle, der var glade for, at de skulle invitere ham der. Og det førte til, at jeg ændrede lidt ved min tale og talte meget rørt og passioneret til menneskene der om, hvad det er, de skal fokusere på, i stedet for på forhånd at være fordomsfulde mod, hvem det nu er, der kommer og holder talen. Og i forbindelse med oplysning og dannelse, skrev Grundtvig en af de rigtig, rigtig kendte og store digte af lyset for de lærte blot. Og den er sunget så ufattelig mange gange og gendigtet to gange, og der er lavet to forskellige melodier til den. Den siger, er lyset for de lærte blot til ret og galt at stave? Nej, himlen under flere godt og liv af livets gave, og lys af himlens gave, og solen står med bunden op, slet ikke med de lærte, oplyser bedst fra tå til top, hvem der er mest på færde. Er lyset i planeter kun, som ej kan se og male, er ikke ordet i vor mund, et lys for alle sjæle. Det giver os for ånder syn, som solens skin for kroppe, det slår i sjælen ned som lyn fra skyernes histoppe. Meget rørt over, at lyset og viden og lærdom ikke kun skal være for folk, der har adgang til den, og for dem, der er lærte eller kan finde ud af at tage lærdom til sig. Nej, himlen må da ønske, at viden og oplysning spreder sig til mange, mange flere. Og han siger, jamen bunden er den, der fortjener ros, fordi solen står op sammen med ham, og ikke med de lærte, der bare sidder der fra top til tå. Og så kan man jo selv dømme, hvem der er mest på færde, altså hvem der bevæger sig aktivt, og hvem der virkelig gør en forskel. Så han holder her med menigmand og almindelige folk i sit syn. Og at han vil bringe nordlys i fribårne ord, det sås på himlen, funkle og ses, det skal vi, vil Nordens pol, ej blot i kroppens rige. Midsommerens den bolle sol vil ej for midnat vige. Og jeg var så rørt over, at jeg sad netop under Nordens polarlys en aften og var ved at oversætte den her sang. Og jeg tænkte, nu har jeg Grundtvig med mig, jeg er ved at oversætte til arabisk, et af verdens ældste og største sprog, oversætte hans ord. Og mens jeg sad i Grønland af alle steder og talte og oversatte her de her ord,
som nordlys i friborne ord, det sås på himlen funkle, og ses det skal ved nordens pol, ej blot i kroppens rige. Midnattens, den bolle sol, vil ej for midnat vige. Så han har sine evner til at sætte spor, den gamle mand. Han forsøger senere at oprette et akademi i Sor, for at ligesom få transformeret idéerne, for at gøre idéerne til virkelighed, men det lykkes ham først senere med, Marieløst skolen, som så blev etableret i 56, og det var i forbindelse med mindet til sin afdøde hustru Marie, og det er der, han taler det, jeg startede med at sige, at lysten driver værket, og at børn skal være børnenes skyld, og ikke bare for at komme der og være der, og at det, der bliver tvunget ned i halsen og i struben på folk, det vil de kaste op igen. Så man skal indrette skolen, så den giver lyst og motivation, og at børn og voksne kan se mening med, hvorfor det er vigtigt for dem at tage imod lærdom på den skole. Og ikke mindst skal den kunne berøre både børn og voksne, men også ånd og krop og sind. Og den kombination træder meget frem, også i det, man læser omkring Grundtvig, at skolen er ikke kun lærdom for hovedet, det er ikke kun oplysning som sådan fakta og encyklopædier og noget Google. Det er heller ikke kun til kroppen, således at man får et håndværk og lærer at bruge det, men det er også til ånden. Den skal kunne opløfte ånden indfra. Og da jeg var i Grønland og arbejdede i kommunen og fik givet sådan et projekt af borgmesteren om at lave et nyt koncept for den lokale Sulisartut Højskole. Det var en arbejderhøjskole, som trængte til fornyelse i sine tanker og i sit grundlag. Rejste jeg sammen med et hold, jeg var projektleder, så tog jeg et hold med til Danmark. Højskoleforstanderen og to andre, den ene var i kommunen, og den anden var en, der arbejdede netop med unges videre uddannelse. Og vi besøgte forskellige produktionsskoler og højskoler og kom hjem, og vi drøftede, og jeg skrev så et oplæg, der fik den daværende økonomidirektør og nuværende ambassadør for Grønland til at sige, at du har virkelig transformeret en central del af den grundtvigske tanke ind i det nye koncept, hvor du kombinerer højskolens nye ideal mellem det, der taler til hovedet, altså der skal være lidt sprog og historie og viden og information, så skal der være nogle praktiske dele, hvor man går ud og planter og arbejder med håndværk og arbejder med hænderne, og der er gymnastik og sport og noget til fødderne og hænderne og kroppen, og så er der ånden, der skal være sang, der skal være fokus på lidt filosofi og historie og på at drøfte eksistensen og leve i en intens tid med det. Desværre blev projektet endnu ikke realiseret. Jeg har stadig konceptet liggende, og det skyldes, at højskoleforstanderen fik et nyt job, og den derværende erhvervschef fik noget andet at tænke på, og var ikke helt længere aktiv i projektet, og vi tabte borgmesteren, han tabte valget, ham der var bag projektet og ideen, og senere mistede vi selvfølgelig den her støtte, der var hos direktøren, der også fik sig et andet job, og dermed sad vi tilbage og ikke rigtig havde den der nødvendige økonomiske og politiske opbakning, og heller ikke agenten inden for højskolen, altså forstanderen, der kunne løfte med og omforme idéerne til praksis. Og dermed forblev det på idégrundlag, men jeg håber da en dag at kunne realisere det. Måske også i den arabiske verden, som jo har mange skoler og mange traditioner, gode traditioner for uddannelse og for at løfte folk op af uvidenhedens kælder. Araberne har en flot tradition for at tænke tanker og at ville søge viden og opfordre til det, men de er langt bagud i forhold til andre nationer i dag, i forhold til at hive folk ud af analfabetisme og ud af uvidenhed og at skabe lærdomscentre, og der kunne ideen om en højskole medvirke til at skabe det her løft og åbne for horisonter og ikke mindst bygge bro mellem den arabiske og vestlige verden, mellem Danmark og muslimske lande, mellem Skandinavien og Norden og dele af Arabien. Det vil være min drøm,
også som en måde at være konstruktiv opbygger på. En, der bringer godt og bringer helse og bringer information på tværs. En, der vil godt. Så det er lidt af min drøm, og jeg håber, jeg vil kunne genaktivere projektet også i Grønland en dag, hvis jeg kom til at sidde et sted, hvor jeg har indflydelse på, hvad der foregår i forhold til blandt andet højskoler. Jeg vil slutte med at læse et par afsnit af Grundtvigs tanker om, altså fra sin tale i Marielyst. I alle vores børneskoler har det nemlig hidtil været hovedsagen at lære børnene at læse, at skrive, at regne, og just fordi det blev betragtet som hele skolesagen, eller dog som hovedsagen, så drev man ikke denne børnelæsning, børneskrivning, børneregning i forhold til den lyst, dertil man kunne vente at finde i barnealderen, eller med hensyn på den nytte og fornøjelse, børnene kunne ventes at få deraf i det virkelige liv, når de voksede til, men man drev det for læsningens, skrivningens, regningens egen skyld. Der skulle drives så vidt som muligt, uden al hensyn på børnenes lyst og nemme, eller på den nytte og brug i livet, de kunne vente at